Det er Greve Kommunes bibliotek, som står bag initiativet læsformig.dk. På siden ligger der en masse historier lige til at læse højt eller bare læse på sin tablet, sin computer eller smartphone. Jeg har valgt at være ambassadør for Læs for mig, fordi projektet rammer den brede mellemgruppe, der er af læsere i den danske folkeskole. Vi har brug for, at de bliver dygtigere. Hos Læs for mig, der får de deres materiale ind på deres iPad, og det er direkte tilgængeligt, og det er i øjenhøjde. Jamen præcis, Læs for mig tror jeg, der er nogle store fordele i, at man får leveret det her på den måde, som især børn og unge er vant til, nemlig på mobiltelefonen, altså elektronisk i forhold til, fordi det er de vant til, de tager det på en anden måde, og de har en anden fornemmelse af, hvad det her er for en størrelse, tror jeg. Og nogle gange synes de, det ved jeg, at nogle af de der bøger, det virker lidt støvede. Inden på Læs for mig, så kan man læse en masse forskellige bøger, som Lars Bøgeholt har skrevet. Jeg synes, Læs for mig-historierne er rigtig gode, især Mord på Gullaschbaronen. Der er meget spænding. Jeg slår fandme det grådige svin ihjel, siger Karl Åge og hamrer sin enorme næve ned i kødhakkeren. Det giver et gib i Niels, og han stopper med at feje, mens han krydser fingre for, at det ikke er ham, der har gjort den tidligere bokser gal. Karl Åge er stor som et hus, hidsig som en tyr, og ikke bleg for at stikke en lige højre, hvis han bliver tirret tilstrækkeligt. Han er ikke en, man har lyst til at blive uvenner med. Der er en, jeg rigtig godt kan lide. Den hedder Valkyrien. Jeg er ikke helt færdig med den, men jeg er i gang med Mord på Gullaschbaronen. Og jeg fik læst Valkyrien højt. Højtlæsning handler altså om, at vi er rollemodeller for vores børn. Det handler om, at vi stimulerer sproget og viser vores børn, at det er vigtigt at læse. Og læsning også giver os mulighed for at komme ind, eller højtlæsning giver os en mulighed for at komme ind i en anden verden, hvor vi kan diskutere nogle ting, som måske er svære at tale om i den almindelige verden. Og så giver højtlæsning jo også børnene en opfattelse af, at man er fælles om noget, og det er altid sjovere at dele en oplevelse, og dermed så giver vi også oplevelsen af, at det er sjovt at læse videre til vores børn. Vi havde Lars Bøgeholt Pedersen på besøg. Vi har først holdt Lars et oplæg om, hvordan man bliver en god forfatter. Han havde skrevet nogle sætninger, så skulle vi prøve at sætte nogle ord ind, så de blev lidt sjovere. Så skulle vi i gang med at skrive en historie, hvor vi skulle skrive slutningen. Og så skulle man i grupper gøre det, og så skulle vi til sidst fremlægge den. Der var engang en dreng og en pige, der boede i en forladt landsby for foden af et stort bjerg. De var fattige og fik sjældent noget at spise, fordi der boede et frygtfarve op her. Så pludselig uden varsel kom der en dør til syne. Jeg synes, det var rigtig sjovt at få noget mere at vide om, hvordan man skriver historier og sådan noget. Jeg lærte, at det ikke er så nemt at arbejde sammen om en historie. Jeg synes, det har været rigtig sjovt i dag. Og fedt at få hans autograf. Elsebeth Petersen. Jeg er filialdirektør i Danske Bank i Greve. Vi er rigtig glade for, at vi har fået lov til at være med til at være sponsor i det her Læs for mig-projekt, som vi synes er et fantastisk projekt. Læs for mig har vi brugt sådan, at både i indskoling og på mellemtrinnet fik de et tilbud om at melde sig til. Altså vi havde fået nogle folder, noget information ud fra kommunen, og så afleverede det videre til forældrene, så forældrene var aktive i processen omkring at melde deres børn til sådan en sms-roman, som de har fået, Lars Bøgeholts romaner på sms. Og vi havde også et teater, et fortælleteater, Gys i Kasematten ude, som blev vist til og med 4. klasse over i vores hal. Hannibal og Rasmus hjalp Victor op og fortalte, at de havde fundet ham, fordi de kunne høre hans ringetone inde i kasematten og havde fulgt lyden ind gennem et vindue og herind på lægens stue. Det var Victor glad for.
Han tog sin mobil frem for at se, hvad klokken var. 5 minutter over midnat. 5 minutter over. Hvordan kunne alt det her være sket på 5 minutter? Var det i virkeligheden bare noget, han havde drømt? Så har vi så efter, at vi så også har fået at vide, at vi skulle have forfatterworkshop, har vi så også opfordret selvfølgelig til, at de har lånt hans bøger på forhånd, og vi har været inde og bruge nogle dansktimer på at læse for mig hjemmesiden, læse rigtig mange af hans romaner. Det her, det er 3. A's læsebamse. Han hedder Buller, og vi fik ham i starten af projektet. Nu bor han hjemme hos en af dem fra onsdag til onsdag og får læst højt. Når Buller er med hjemme, så ved jeg, at Buller får læst højt af børnene, og jeg håber og tror på, at det kan smitte af i hjemmene. Jeg synes også, der ligger noget andet i det her med højtlæsning, som vi måske ikke så tit tænker på, at det er sådan et særligt rum, hvor vi faktisk også kan forestille os, at der sker en kulturoverlevering. Fordi når man læser op, og man behøver ikke at være verdens bedste oplæser, eller noget som helst, men man kan ikke lade være med at lægge vægt på, at der er noget, der er sjovt, der er noget, der er farligt, der er noget, der er frygteligt, og der er noget, der er gru og den slags ting. Og den måde at gøre det på, betyder jo også, at man her sidder og fortæller sine børn, hvad er godt, hvad er skidt, hvad er rigtigt, hvad er forkert. Og resten af historien, ja, den kan du læse, og i øvrigt gerne læse højt på læsformig.dk.